Hej og velkommen til Gustavs Køkken. Jeg er utrolig glad for, at du netop lige nu ser med. I dag vil jeg lave noget fuldstændig vanvittigt. Jeg vil lave en græske kage. Og den smager seriøst fantastisk. Og det er selvfølgelig i Halloweens ånd. Jeg vil også lige informere, at jeg meget snart udgiver min nyeste kogebog fra Fat to Fabulous. Kære og desserter uden tilsat sukker, som udkommer den 1. november. Og husk, hvis du forbesætter den lige nu, så sparer du faktisk 999 kroner, fordi du får en gratis kostplan med, som der hedder kagekuren. Nå, det vi skal bruge til den her fantastiske kage, og jeg lover for, at den her kage, den er virkelig, virkelig sund. Den er fyldt med proteiner. Det er kikærter, det er havregryn, det er blommer, æggehvide, mælk, sukrin, selvfølgelig vores græsker, valnødder, rosiner, kokos, fedt, og vi skal bruge bagepulver, vanillepulver og kanel. Det er faktisk det, vi skal bruge, og jeg lover for, at du kommer til at elske den her kage. Så husk at følge med. Så æggeblommer, så tager vi vores kikærter, og så tager vi vores kokosfedt. Og så en lille smule mælk. Konsistensen skal være våd, men den skal heller ikke være alt for flydende. Så den er helt perfekt. Den skal minde lidt, ligesom lidt humusagtig, bare lidt flydende humus. Ikke? Det jeg vil gøre nu her, det er, at jeg vil først og fremmest til alle vores tørre ingredienser. Jeg har taget 2 dl sukrin, men hvis man ikke vil have den så sød, så kan man eventuelt bare nøjes med en halv dl. Det skal også lige siges, hvis du overhovedet ikke er særlig vild med sødemiddel, så kan du eventuelt bare bruge noget honning. Det kan man også bare bruge, i stedet for at bruge tilsat sukker. Så tager vi her vores kanel, vores vanillepulver og bagepulver. Så rører vi det godt sammen herovre. Så det bliver en masse. Nu vil jeg tage min æggehvider, og den vil jeg piske, så de bliver helt stifte. Og så vil jeg så stille og roligt vende de her 2 ting sammen, så dejen bliver helt vildt luftig. Så tager vi her. Og så stille og roligt, så vender vi det om. Hvis du føler for eksempel, at dejen er alt for tyk, så kunne man eventuelt bare lige tilføje en lille klat mere mælk, sådan der. Nu tilføjer jeg faktisk min græsker. Og bagefter tilføjer jeg så resten af det her. Og jeg tilføjer også mandlerne. Valnødder. Så tilføjer jeg også valnødderne og rosinerne. Den her, den er kun 18 cm bred. Og det jeg vil gøre her, jeg vil spraye den med olie. Det er vigtigt. Ellers skal man bruge noget bagepapir, hvis det er. Og så vil jeg bruge halvdelen af dejen. Så skal den i ovnen i 20 minutter på 180 grader. Til den her super lækker græskage, der vil jeg bruge Philadelphia Light, som jeg vil smøre på i midten og ovenpå. Normalt så vil man bruge flormelis, fordi det er jo sukker, det er lækkert. Men vi vil gerne spare på kalorierne, og den her kage den er selvfølgelig uden tilsat sukker. Så derfor kan man enten bruge den her sødmød i flydende form, eller man kan bruge det her, som der minder om flormelis. Okay? Jeg kan faktisk bedst lige at bruge den flydende form. Hvis man gerne vil gøre den endnu mere light faktisk, og man sparer endnu flere kalorier, så kan man faktisk bare gøre det, at man tager halvdelen af det Philadelphia, og den anden halvdel, det kunne være for eksempel skyr. Så sparer man faktisk rigtig mange kalorier. Jeg tilføjer bare lige 4 klatter. Så skal den bare på køl, indtil vi skal bruge den. Så skal vi altså have den første del af vores kage ud. Og så skal den bare lige køles af, og så sætter vi næste del ind i ovnen. Okay? Så næste lag. Og så skal den bare ind i ovnen i 20 minutter igen på 180 grader.
Er vi klar til at smage? Fabulous. Og husk, hvis du vil have flere af de her lækre opskrifter, så hop ind og køb min seneste kogebog, Fat to Fabulous. Kære dessert, uden til sig sukker. Tak for du så måde. Ej, hvor lykker det her.